Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg sidder foran et par af Husqvarna Vikings symaskiner, og jeg vil gerne vise en smart detalje, som Husqvarna har slået hårdt ned på. Vi har jo altid en masse dejlige sømme på vores symaskiner, og vi kan sidde og kigge og lede og vælge lige den søm, vi har lyst til. Men nogle gange sidder vi også med et stykke stof og tænker på, hvad for en søm skal jeg bruge til det her stof? Ja, det er det, der hedder en syguide. Og nu sidder jeg her med opal 650, og der er det simpelthen den række knapper hernede, der er en syguide. Syguiden er en vej, man kan bruge, hvis man er i tvivl om, hvilken søm man skal bruge til et bestemt stykke stof. Så har man for eksempel vævet stof i fint, mellem og kraftig udgave, og man har elastisk eller strikket jersey stoffer i fint, mellem og kraftig. Og længst derude har vi huder og skind og ellers ting med fedtede overflader, for eksempel voksdu. Det er de kategorier, man kan inddele sine materialer i. Så har vi nedenunder syfunktionerne, forskellige syfunktioner, vi bruger, når vi syr. Der er lige ud, der er zigzag, der er overlock, der er rigning, der er usynlig oplægning, der er lukket overlock, og så er der knaphuller. Så det er sådan nogle sekvenser, vi kommer ind i, hvor vi kan få tvivl om, hvilken søm skal bruges til hvilket stykke stof. Så har jeg for eksempel en tynd jersey, så er det strikket og fint, og det vil jeg gerne overlocke. Så trykker jeg her på overlock. Så hjælper maskinen mig nu med at finde den rigtige indstilling. Den har valgt nu sømmen her, og fortæller mig, at jeg skal sætte en stræknål 75 i. Det ved den nu, fordi jeg har fortalt det i jersey stof. Den anbefaler trådspændingen imellem 3 og 5, og at jeg skal sænke mit trykfodstryk her til 4. Og det er igen, fordi maskinen er klar over, at det er elastiske stoffer. Det er en god idé, der ikke er hårdt tryk på stoffet, så vi eventuelt kan få bulet sømmen. Den indretter også stinglængde og stingbredde efter, at det her er elastisk tyndt. Så altså ved hjælp af knapperne her indstiller maskinen med det samme. Vi får også at vide, at trykfoden skal være en J-trykfod. Så nu er vi på overlock og tynd jersey. Hvis jeg kigger over i kraftig strik, jamen så er det stadigvæk en overlock-funktion, men den går ind og vælger en anden søm, vælger en større stinglængde, bredere søm, foreslår en kraftigere jerseynål, og endnu lavere skal vi ned med trykfodstrykket, fordi det er kraftigt og det er elastisk, og det skal under trykfoden, så skal der ikke være for hårdt tryk på. Så guiden her kan jeg altså bruge til at navigere rundt, hvis jeg er i tvivl om, hvilken søm jeg skal bruge. For eksempel, hvis vi kommer over i vævet stof, og jeg gerne vil sy et knaphul. Jamen med det samme her, når vi er i vævet stof, så går den over og foreslår en almindelig 80'er nål, altså ikke noget med en stræknål. Husk at sænke din trådspænding. Her skal lidt mere tryk på trykfodstrykket. Så en super god måde lige at få en vejledning i, hvad for en søm og hvilket knaphul er bedst til det stof, jeg har fortalt maskinen, jeg syr i. Hvis vi kommer over i skind, og jeg gerne vil sy det sammen bare med en almindelig sammensyning, så foreslår den her, at jeg sætter en H-trykfod på. Det er en teflonfod, som glider godt hen over skindet, og det er med en stræknål i 90, og igen et forslag til trykfodstrykket. Så jeg får hjælp af maskinen til at huske de her forskellige ting, jeg kan gøre, for at få min søm helt perfekt. Husk, det er en guide, så det er jo kun forslag til, hvordan man rammer sin rigtige søm. Og det er også et spørgsmål om at finjustere stadigvæk med trådspændinger, stinglængde og stingbredde. Men en super god måde at få hjælp til at få indblik i og få udnyttet de forskellige sømme på den rigtige måde. Når vi så hopper over på 670, som jeg sidder med her, så er knapperne forsvundet hernede fra, men syguiden er der stadigvæk. Her er syguiden indbygget i touchskærmen, og vi skal trykke på vores symaskine herop, så får vi her materialerne, vævet tyndt, vævet medium,
vævet kraftig, og det samme med elastisk i tre udgaver og læder og vinyl. Så her går vi ind og vælger materialet ved at klikke på skærmen, og så har vi syteknikken her. Sy sammen, overkast, overlock, rigning, usynlig oplægning, oplægning og knaphul. Og så kan vi vælge på den måde, og når vi trykker på pilen her, jamen så har maskinen fundet den søm, der er bedst til at lave oplægning i vævet medium. Alle de samme informationer, nåletype, trykfodstryk, stinglængde, trådspænding ændrer sig her efter syguiden. Så en rigtig god hjælp til at få det rigtige søm til det rigtige materiale. Vi fortsætter vores syguide rundtur på Husqvarnas Vikings maskiner. Og her har jeg fundet Brilliance 75Q frem. Det er jo en maskine, som har en lidt større farveskærm. Og der har vi syguiden liggende her i bunden af skærmen. Og igen med knapper, så det fungerer i bund og grund på samme måde, som vi så det på Opal 650. Vi vælger stoffet, og så vælger vi syfunktionen. Og når vi har gjort det, så får vi igen guide til hvilken nål, trådspænding og stinglængde. Så fungerer fuldstændig på samme måde, når vi vælger de forskellige ting. Her gik jeg over i en strækmateriale, og her kommer det, at det skal være en 90'er stræknål. Så let og tilgængelig sidder syguiden her på Brilliance 75Q. Så tager vi endnu et hop i Husqvarna Viking symaskiner, og her er jeg gået ombord i Husqvarna Viking Designer Epic 2. Og her er vi jo ude i at have en kæmpestor, dejlig farveskærm, og syguiden, den er også puttet ind her. Når man tænder maskinen, så har man denne her velkomstside, og der ligger syguiden allerede med det samme direkte til at gå ombord i. Her på Epic 2 hedder den Joy Os Advisor. Det er ordet for syguide her på denne her maskine. Vi har de forskellige stofkvaliteter vist, og her kommer de simpelthen herhen efter, vi kan vælge, hvis vi skal have vævet kraftigt, elastisk, mellemsvært. De ligger her alle sammen. Så har vi de forskellige syfunktioner, de ligger hernede, og det kunne være, at vi skulle have en sammensyning her. Der kommer lidt pop-up menuer om, hvad vi skal huske med trykfoden med stingbredde, og igen får vi at vide stræknål, og hvilken søm, der bliver valgt, og stinglængde og stingbredde er indstillet med det samme. Så hvis vi hopper tilbage til Joy Os Advisoren, heroppe i symaskinen, så har vi muligheden for at lave nye valg. Der er også en funktion, der viser små videoer. Nu hopper vi lige ind i knapsyning. Så hernede har vi en guide, hvor der står, hvad det er, vi skal bruge for at sy knapper i. Hvordan vi placerer. Og der har jeg faktisk en lille film her, som popper op og viser mig, hvordan jeg placerer knappen og holder styr på knappen, når jeg syr. Så de her små film, de udbygger endnu mere syguiden med at få et super godt resultat. Her på Epic 2, der er der også syguide til at kvilte og til at brodere. Så vi kan hoppe ind i kviltning, og så er der simpelthen guides til, hvordan vi syr kvilt, hvilke trykfødder skal vi bruge. Det hele er listet op her. Og simpelthen trin for trin guider den os igennem, hvad det er, vi skal bruge af sømme, og hvordan vi får et fint arbejde. Det var i kviltning, og det samme gælder i broderi. Masser af muligheder til forskellige typer broderi kan vi vælge imellem. Og igen, guidning til, hvilken ramme skal bruges, hvilken stabilisering skal bruges. Til sidst ligger der det, der hedder Knowledge Center, og det er faktisk vores instruktionsbog, som er puttet ind i maskinen. Herinde har vi instruktionsbogen liggende med guide til stabilisering, quick guide, arbejdsbog, syvejledninger og tilbehørsguide. Så alt er fuldstændig udbygget her. Syguiden rummer en hel masse her på Epic 2. Så husk at bruge din syguide. Det hjælper dig rigtig godt på vej med din Husqvarna Viking-maskine.